Vi er på vej i seng. I morgen rammer vi regn. Vi rammer regn. Klokken 8 i morgen. Og så er det bare champagne slået hele vejen derude af. Vi skal også se nogle en anden verdenskrigs ting. Vi ses i morgen. Vi ses. Mañana. Hasta mañana. Der er der fandme sunshine, man. Kom. Det er dag 2. Godmorgen alle sammen. Prøver at finde ud af Asien nu. Og det bliver bare hyggeligt. Vi har en lille 300 km, vi skal køre i dag. Det er roligt. Stille og roligt. Vi har prøvet langt værre. Så ja. Skal vi prøve at finde ud af Asien her. Du kan tælle dem her. Nej. Kristo, jeg vil altså lige kigge pikken, hvis jeg var dig. Der er ikke noget med min. Prøv lige at hente sådan en god angle her om bagved. Jeg laver point of view nu. Hvor er vi henne? Velkommen til bacon! Vi havde alle sammen kun siddet 5 timer. Men da, så vi var godt smadret op. Jeg var bare fucking af. Fuldstændig af. Jeg tror bare lige, jeg sover lidt. Opslap. Vi er i Belgien nu, drenge. Og det er kvinder. Og det er... Vi arbejder stadig på en god Belgian joke her på bagsædet. Ja, vi skal finde den er cooking up. Det er koncentration her på vejene. Den er lidt kritisk. Men vi er en Belgium. Jeg opdaterer, når vi har lavet en Belgian joke. Hvad er det for en by, vi er? Men det er meget beautiful, det her. Sådan ligger nede af en dal. It's Belgium to look a lot like Brussels. Det, vi kan godt finde noget bedre. Det bliver sådan noget til at være madrelateret, ikke? Fordi jo. Nu havde vi Hamburg i Hamburg. Og patte. Det er bare alkohol. Hvad synes du om at være Belgian Boozy i aften? I aften er vi Belgian Boozy. Boozy? Med Belgian Boobies. Slæde, vi har her. Er du mapper? Nej, desværre. Jeg ved ikke, der er ikke mapper. Life is a highway. This is a highway. Det er sjovt, fordi det er en høj vej, fordi det er oppe ad bakke. Du er lige en lur her. Helvede! Beijing er et sygt land! Men smukt er det værre. Fuck, jeg kunne ikke smage det der. Smukt er det værre. Får vi lige en lille pepper der på bagscenen. Belgien, det er sådan en meget god glidebane ind til det franske. Ja, sådan en teaser, før du rammer Frankrig. Man fik ligesom en del af det tyske, da man kørte ind. Ja. Og så kører man ligesom langsomt ind og får en masse tyske. Ja, den er vildt, den der. Du skal lige fuck af med den der. Nu skal du ikke gøre det der. Okay. Lad os ikke lige tage det bare. Se noget, fordi der er to, der sidder bag. Gider jeg godt stå ud af bilen. Vi har fået en ny chauffør på os lidt. Det var fantastisk, det var. Så status er, at nu rammer vi sgu snart Frankrig alle sammen. Ja. En lille kvarter til Frankrig. Og sandt nok. Det er sådan en lille
grænseby her. Det er en lækker by, det her. Så stiger bjergene så meget over. Wow. Jeg kan godt lide bouillon-terninger. Vi er taget ud nu. I en live action. Out of the car. Og meningen at vi ligesom bare over grænsen af terræn. Men så faldt vi over, hvor pæn den her by den er. Det er sådan en lille stenbærstrand, det der. Så vi bare kan hoppe i ål. Skal vi hoppe i vandet, dreng? Nu kom vi jo ikke i poolen. Vi skulle have været i poolen, men det kostede 9 euro. Fuck! Jeg har lige puttet den i fucking lommen. Du har nøglen i hånden, ja. Det er jo min husnøgler, det her. Du mister fandme hele tiden din ting, han fik. Frokost, den står på... Hvad der nok... Hvad der nok godt kunne være pomfritter. Jeg er fuld af voice cracks i dag, fordi at det skræk i går. Så skræk jeg sgu lige sådan lidt. Pick me, pick me. Der er tårn deroppe. Kan man zoome på det her? Nå, vi ses til frokost. Der er også noget hotel. Man kan ikke rigtig se... Jeg tror, vi er nødt til bare at købe den her zoom. Så er vi tilbage. Det var simpelthen bouillon. Han har fået by, mand. Vold fedt. Vi fik spist. Vi fik... Sovet. Det ene tog det andet, og så... Jeg fik lige en lille en på øjet der. Fik lige 5 minutter. Så det vil sige, jeg er ikke helt klar til at køre endnu. Hvad siger du? Det bliver... Hvad sker der med den her? Det er fandme flot, faktisk. There's a light at the end of every tunnel. Some tunnels just happen to be longer than others. Det var fjong. Men det var også nogle gange lort. Hold kæft, hvor var det lige irriterende meget af tiden, men det var fandme flot. Ja, det skulle altså lige. Ja, ved I hvorfor? Det var så besværligt. Dårlig karma. Dårlig karma. Dårlig karma. Dårlig karma. Men nu er det mod Reim. Direkte til Reim. Speeder. Vi stopper måske lige at tanke. Ja, men det er speeder. Det er det målet at slå. Og så Karina. En gang var der en mand, der hed Frank, der var i krig. Og så var der et land, som hed Frankrig. Og der var også krig. Og man kan godt hedde Frank i Frankrig. Og det land, det er vi nu i. Yes! Lige kørt over grænsen fra Belgien til Frankrig. Grænseturen, den er altså flyvende. I hvert fald datagrænsen. Helvede dataen, den bliver altså misbrugt. Endnu en gang har vi byttet NP tilbage bag rattet på sin trone. Toby. Vi er kommet fucking langt sydpå, så man kan... For helvede, hvor det var. Andre vej, de har ikke noget fucking snus i hele Europa. De har i Frankrig, men hun tænkte lidt også, at det var på McDonald's toilet, og man måske kunne finde det. Ved ikke helt. Og det er fordi de franske, de skal være så skide flavede, at de siger til os, at vi bare kan finde snus ude på toilettet. Fordi at mine behov er bare at høre til i kuppen, eller hvad? Så ser vi lige her. Blokker lidt. Double up på blok. Har du sunshine? Det er faktisk helt absurd godt vejr. I forhold til, hvad vi har kørt i tidligere. Ej, for helvede. Ej, det er fandme noget skizofrent ambivalent vejr, der er her i centrale Europa. Det var det, jeg var lidt bekymret for, at vi skulle rejse, det ville blive alt for koldt. Den temperatur, der var i Danmark, da vi tog afsted, samme vejr, der er, når vi kommer frem. Vi stod der i hvert fald ved vejrudsigten indtil et par dage siden. Ja. Der finder det. Ja, ja. Skulle lige have forklaringen der. Skulle lige have forklaringen lidt for... Ja. Skal vi stoppe videoen, fordi den er 4K, det tager her lang tid at downloade. Vold fedt. Årh, det tager fucking lang tid at downloade. Det ser meget lille ud på kameraet. Der er en kæmpe... Kæmpe motherfuckergris. Kæmpe pig. Det er sjovt, fordi... på dansk... Så er det jo gris. Og engelsk. Prøv at se der. Det er her, vi skal ind i aften for. På Vogue Club. Ja, den ser da vold ud. Det er jo mandag, så det kommer nok til at se sådan der ud. Det kommer nok... Franskmændene elsker og... Det er sgu søndag, da jeg snakker om. Hvad fuck? I'm the baddest in the club with my boy Tom.
tops. Okay, det er crazy. Og det var da bare underligt. Det er godt. Men så vågen parkerer jo... Dans le... Le cathedral. Dans le quoi? Le cathedral. Le quoi? Cathedral. Oui, le Notre-Dame. Oui. Oui. C'est quoi la question? Je comprends pas. Oui, de toi... devenir le chef. À trouver une charge pour votre voiture électrique, c'est ça? Oui, pour l'appartement. Est-ce que vous avez reçu mes messages pour récupérer les clés? Toby, og vi lader os på mission. Måske holde den sådan lige, sådan, så det ikke fucker op. NPC's. Jeg har gjort sådan her hele tiden. Jeg har haft, så har jeg ændret det. Ja, vi er på mission, mens de andre de henter nøglen til vores lejlighed. Er det jo? Yes. Her i Reim. Så vi er på en two-man squad mission for at finde noget snavs her i France. Og nogle cigarettes til Christopher. Og så derude i kommentarerne, så må jeg godt skrive, om det her det ikke er den kirke, der er med i Assassin's Creed Unity. Ja, du ser, det er fucking random. Ej, jeg svæver det altså, den kirke. Jeg svæver, jeg kravler op på taget, jeg er assassiner i et eller andet. Det kan fandme godt være. Ja. Ja. Dejlige damer. Så er det bare byen efter, tænker vi. Bare direkte i byen. Det er bare lige, det er fandme en smuk by. Men som vi ved, så skal man passe på den, fordi hvis byen ser rigtig fed ud, der kan det være noget rigtig lort at være i. Det fandt vi ud af i den der bouillon-tegning af byen. Den bouillon-tegning af byen. Lort. Jeg synes, den var fint. Det var bare lige maden, det var sådan lidt... Ja, maden var kind of wack. Ja, og man kunne ikke rigtig få maden heller. Ja, det var rigtig sødt derinde, jeg sagde, det var vores skyld. Jeg ikke noget på. Jeg tager en gang. Ja, vi tager den. Det er vores skyld, NP. Vi er stadig på mission. Der var ikke noget i den første shop. Det var sådan der var noget. En kat. Der var en kat, der sad på stolen. Hvor fucking griner han? Ja. Det var ret cute. Så en sød lille mand med briller. Ja. Som pegede på hans ben, da han satte 2-10 minutter at gå. 10 minutter. Go. Fuck. Et view til den kirke der, ha? Det er sgu da bare det mest beautiful shit, du nogensinde har set. Lige med lys og kontrasten, ikke? Ja, opover, der skal jo nederne også. Det gyldne snit. Til højre. Så er vi sgu i Reim. Pomfritter. 1,5 kilo kød. Vi er i byen. Det må vi ikke. Nu kører vi alligevel. 1, 2, 3, je suis Hadé! Je suis Hadé! Det er Stefan.